der var der en restaurant. Der var der noget sted for at købe mad. Man lægger ikke mærke til tøjbutikkerne, men hvis det er det, man er ude at kigge efter, man er ude for at købe tøj, så ser man tøjbutikker, og man ser ikke alle de andre ting. Det vi ønsker, er også det, vi ser, det er det, vi får øje på. Jeg ved selv, da for nogle år siden, hvor jeg oversat i en periode, det var et par år, hvor jeg oversat Tutankhamons forbudte arkæologi. Og der var jeg blev sådan meget observeret i arkeologiske genstande, arkeologiske spørgsmål og flintesten og alle mulige. Altså, og der var det pudsigt. Fra de år, der har jeg sådan en hel samling af flinteredskaber, stenalderredskaber, som jeg samlede på marken, hvor jeg dyrkede vores grøntsager. Fordi jeg var så, min bevidsthed var så fyldt med flinteredskaber. Og så gik jeg, der var en sandning. Der var der en. Og ellers så vil jeg normalt, jeg finder aldrig flinteredskaber. Hvorfor gør jeg det ikke? Fordi jeg ikke tænker på det, fordi jeg ikke har ønsket om det. Men så når jeg lige havde ønsket om det, så fandt jeg det. Så det er meget simpelt, men det vi ønsker, det betyder også, at det er det, vi er opmærksom på, det vi er bevidste om. Så for at blive bevidste om Krishna, så er vi nødt til at ønske Krishna. Hvis vi grundlæggende ikke Krishna vi ønsker, vil vi meget svært at blive Krishna-bevidste. Og vi stiller omvendt også stiller spørgsmål, hvorfor er vi ikke bevidste om Krishna hele tiden? Jamen det er fordi, vi ikke ønsker Krishna. Så simpelt er det. Hvis vi virkelig ønskede Krishna, så vil vi også være bevidste om at se Krishna hele tiden. Men vi har så mange andre ønsker, og derfor så er det ikke Krishna, vi får øje på. Fordi Krishna vil vi få øje på i den her verden, i det her lige her og nu, vil en person, som virkelig ønsker Krishna, vil se Krishna her, og se symptomerne på Krishna her, og se, hvordan Krishna er det. Jeg vil ikke se andet end Krishna, fordi det er Krishna, han ønsker. Men det gør vi generelt ikke, fordi vi har alle mulige andre ønsker om så mange forskellige ønsker. Materielle ønsker, dem er der så mange af, faktisk. Der er ingen ende på, hvor mange former for materielle ønsker, man kan have. Ønsker om grov sansenydelse, og subtil sansenydelse, og anerkendelse, og prestige, og bare ønsker om bare spise, eller bare ønsker om at sove, og ønsker om der er så mange materielle ønsker, man kan have. Ønsker om penge, om rigdom. Alle de der mange ønsker. Eller vi kan ønske befrielse, ønske at blive fri af lidelse. Vi lider, så vi vil være fri for lidelse. Det er moksha ønsker. Eller ønske siddhier, ønsker på en eller anden måde at have færdigheder og perfektioner. Og vi har så mange forskellige ønsker. Og derfor ser vi Krishna. Men de som ser Krishna, ikke? De ser Krishna overalt. De beskriver som Goswamier, de 6 Goswamier, hvor hvordan de var Krishna-bevidste i Vrindavan. Jeg kan ikke huske, nu er jeg begyndt at læse Nectar of Devotion, vi synger et vers fra Sat Goswami Astika, 8 vers skrevet, Sat 8 vers skrevet til de 6 Goswamier af Srinivasa Acharya. Og et af versene, jeg kan som sagt i sanskrit beskrives det, hvordan hey Vishaka, hey Lalitanatha, nogen kan du? Sat Goswami Astika. De 6 Goswamier, de vil vandre rundt over hele Vrindavan, og overalt vil jeg se, hvor er Krishna, hvor er Radha, hvor er Lalita, hvor er Vishaka, hvor er de? Og de vil kigge på Govardhan, de vil se efter Krishna og alle de andre
på hver eneste træ og hver eneste skov og hver eneste overalt i det siger til kristne. De så aldrig kristne, beskrives det. De så aldrig kristne. Men alligevel så de kristne hele tiden, fordi at de havde ikke noget andet ønske end at, altså nærmest som en galning, der blev rundt og sagde, hvor er kristne, hvor er kristne, hvor er kristne. Og de under gør det en spand vand sådan. Ja. Giv den til mig her, så har jeg det. Og han skulle da vide, at man ikke kommer herinde i klassen. Ja. Og så de havde intet andet ønske end at opnå kristne. Og derfor så var de kristne bevidste og havde alle de her realiseringer af kristne, som kommer til udtryk igennem deres bøger og alt andet, de gjorde. Men fordi vi har alle mulige andre ønsker i vores aktiviteter, selv når vi gør vores hengivne tjenester, så har vi tit alle mulige andre ønsker. Og derfor så oplever vi ikke kristne, og vi glemmer kristne. Fordi at vi ønsker andre ting. Når vi handler, så er det andre ønsker, der motiverer os end at opnå kristne, end at tilfredsstille kristne. Det rene ønske, som vi skal prøve at kultivere, er sådan set blot ønsket om at tilfredsstille kristne med hver eneste handling, vi gør. Den handling, vi gør. Hvis vi har et rent ønske, så er det, at vi ønsker at glæde kristne med det, jeg gør i dette øjeblik. Det er rent. Og alt andet er urent, når vi motiverer os af, vi handler i hengivende tjeneste. Ikke? Hvorfor gør vi det egentlig? Er det fordi, vi ønsker at glæde kristne? Er det fordi, eller er det andre ønsker, der motiverer os? Er det fordi, at det er en social ting? Vi er i selskab med hengivne, og for at blive accepteret, så skal vi handle som hengivne, fordi ellers bliver vi ikke accepteret. Og hvorfor vil jeg gerne initiere? Så det er fordi, at jamen, så får jeg et navn, og så bliver jeg en del af, så bliver jeg accepteret, så får jeg en vis anseelse imellem de hengivne. Er det det, der motiverer mig? Eller eller motiverer det igen? Altså, hvad er det, der motiverer os i alt hvad vi gør? I selv de mest simple ting, og sådan overordnet, vil sige, større ting. Hvorfor er jeg her? Hvorfor praktiserer jeg hengivende tjeneste? Og hvis at motivet er noget andet end at tilfredsstille kristne, eller at komme til det punkt, hvor vi kun handler for at tilfredsstille kristne, så er det ikke ren hengivende tjeneste, og det vil ikke bringe os tilbage til kristne. Vi vil ikke opnå kristne med det. Selvom vi er engageret i alle de ydre aktiviteter, men hvis at vores ønske ikke er det rigtige ønske, hvis vi drives af noget andet ønske, så er det anata, så er det en ukrudtsplante, som vi vander, og som på et tidspunkt er der fare for, at den kan overvælde og kvæle den virkelige plante af hengivende tjeneste. Det er en af de det er en af de farer, man har som hengiver, at man engagerer i hengivende tjeneste, men man kultiverer nogle andre ønsker samtidig, som er det, der driver en, og som tilsyneladende ligner som om, at det er den ønsket om hengivenhed, men egentlig så er det et materielt ønske. Og det er sådan en ting, man skal være meget også. Man skal virkelig arbejde med, at det er kun det rene ønske, som er det, som motiverer mig, driver mig. Hele processen handler om at kultivere ønsker. Derfor så har vi her, hvor
til Sikshastika-bønnen for Chaitanya Mahaprabhu. Det er sådan set det essensen af det ønske, vi skal frem til. Ikke? Ainanda tanuja kinkaram patitam vam vishamhe pavam buddhao kripaya tavapada pankaya stigen luli sadvysham vichintaya. Men min kære herre, søn af Maharajananda, Krishna, jeg er den evige tjener, men på en eller anden måde er jeg faldet ned i dette hav af uvidenhed, i gentagen fødsel og død. Løft mig op for dette hav, dette dødens hav, anbrændt mig som et af atomerne ved den lotusfødder. Altså det er det rene ønske, som vi prøver at nå frem til. Derfor så er det en meget, meget nyttig ting hver dag at recitere hele Sikshastakam, fordi i Chaitanya Mahaprabhus Sikshastakam, der har vi der har vi sådan set ideal perfektionen af, hvad vi skal nå frem til, den standard, vi skal frem til. Den standard, der ønsker, den, man kan også sige, selvforståelse, man skal have for at komme til den fuldkommende indgivenhed. Den fuldkommende selvforståelse er Trinada, Pisamijana, Taro, Ima, så Hisnuna. At man er mere ydmyg end et græsstrå, man er mere tolerant end et træ. Man forventer ingen respekt til sig selv, men er villig til at vise andre al respekt. Man er mindre end det laveste, man opfatter sig selv som lavere end det laveste, og mere tolerant end et træ. I den tilstand, der kan man hele tiden synge Krishnas navn, og hele tiden tjene Krishna. Og til Mahaprabhu siger også, Nadanam, Nadanam, Sundarim, Avatam, Rajagadisa, Kamye, Mama Janmani Janmani Svade, Bhavatat Bhakti og Haituki Tvayi. At jeg ønsker ikke rigdom, jeg ønsker ikke smukke kvinder, jeg ønsker ikke mange tilhængere og popularitet. Jeg ønsker kun liv efter liv at tjene dig, Krishna. Det er mit eneste ønske. Ingen engang befrielse, ingen engang befrielse fra gentagen fødsel og død, ingen engang befrielse for lidelse og problemer, men blot tjeneste til dig, uanset hvad. Det er essensen af al hengivenhed, al vedisk forståelse, al religion ligger i de her vers, vi har i Sikshastakam. Så er det derfor, de er så... Altså, Chaitanya Mahaprabhu kan kun 8 vers, men i de 8 vers, der findes der... Altså, kan man ikke andet, kender man ikke andet end de 8 vers, så kender man altid. Man behøver ikke vide andet end det. Essensen af al kristenbevidsthed og al religion ligger i disse 8 vers. Og nøglen er som sagt, vi skal lære at arbejde med vores ønsker, slippe af med så rykke vores materielle ønsker ud, fjerne dem, eller ignorere dem. Lad være med at handle på dem, bare, altså ligesom der er så meget anden støj af den her verden her. Det er sådan en ting, man lægger mærke til. For eksempel, vi plejer at bo på landet, når vi bor herinde i byen, har gjort de sidste 3-4 år. Lige til at starte med, når man flytter til byen, så lægger man mærke til alt den støj, der er fra alle de biler og alle de mennesker og sådan noget. Og et stykke tid, så har jeg lagt mærke til det. Altså, på måde skræmmende, men også på en måde godt, man kan sige, man kan fungere i man lægger mærke til, at så kører det kører forbi, og det kører forbi, og det kører forbi. Samme måde så når man kommer til, hvor de ønsker, der er det er bare sådan en baggrundsstøj, der er ikke noget med mig at gøre. Det er meget godt. Det er meget godt. Det er virkelig det at opnå Krishna og ikke noget som helst andet. Eller du nævnte, at man nogle gange tager initiering, eller man nogle gange gør ting, eller sådan, for at passe ind i forhold til andre hengivne, eller sådan. Men er det ikke også lidt sådan, processen fungerer? Men at man bare prøver at passe ind i forhold til ens guru og til shastra, eller
At man ikke nødvendigvis selv har et ønske, men fordi man ser en, som man respekterer, har det ønske, eller selv har gjort det, så prøver man at følge det. Jo, altså det vil være en blanding ting, og en ting er selvfølgelig også, at selvom man har de forkerte ønsker og motiv, men gør man den rigtige ting, så er man på rette vej stadigvæk. Det er sådan en ting, som kristne er ret forvirret med hensyn til det, fordi vi tænker, at folk gør godt, men de gør det egentlig ikke med det rigtige motiv. De gør det for som regel blive kendt som gode mennesker, hvilket er en anden form for urent motiv. Og så har de altså meget tvivl om, hvad skal de så gøre? Skal de så lade være med at handle godt? Og måske skulle det være med, fordi jeg virkelig så er det ikke. Jeg ønsker det egentlig ikke, så måske skulle jeg ikke gøre det. Nej, men det man skal gøre, det er altid bedre at handle rigtigt og godt, end ikke gøre det. Selvom man gør det med et forkert motiv. Så at vi følger den hengivne tjenesteproces, selv med nogle ydre motiver, og selv med, for jeg nævnte eksempelmisering, at det egentlig mere en social ting, at man gerne vil være ligesom en del af det. De andre, som man er en del af, er bedre end ikke at gøre det. Vi bør initiere os, vi bør acceptere, vi bør overgive os til en gode. Men faren er, at man tror, at nu er jeg blevet initieret, nu har jeg fået et åndeligt navn, og så er det slut. Det var fuldkommenheden, jeg opnåede der. Men initiering betyder ikke, det er ikke målet, det betyder blot, det er begyndelsen. Så selvom man kan sige, at man måske ens ønske er blandet, men hvis man forstår, at initiering betyder bare, at nu skal jeg til at begynde på at praktisere kristen bevidsthed og opnå. Altså, og vejen dertil er at leve for at tilfredsstille min gode og min åndelige mester. Og jeg er bare begyndt. Hvis man har den forståelse, trods alt, så er det ikke mere, så er man stadigvæk på rette vej. Men det ses også mange gange, at mange er for, hvis jeg tror, at nu er jeg initieret, nu har jeg fået et navn, nu har jeg en åndelig mester, og så dropper man det hele, for altså, nu kan jeg gøre, hvad jeg vil, og så, jeg har allerede opnået det, jeg vil. Og de når ingen sted. Det er et problem med, når man motiveres af mindre ønsker, når man får de der mindre ønsker opfyldt, jamen så slutter man. Prøv at skrive det. Samtidig ser man, at nogen kommer med et eller andet ydre motiv. Og lige snart de er lidt mere økonomisk velsituerede, så igen forlader de det hengivende selskab. Fordi det er jo ikke rigtigt. De er egentlig ikke for at ønske at opnå kristne. Det er jo for at et eller andet materielt. Bedre økonomi og bedre situation. Kunne de personer på en eller anden måde have blevet vækket, eller det ønske efter Krishna? Eller kunne de have fået det ønske efter Krishna? Eller er det en chance? Er ens natur meget sådan? Altså, der er en chance for, når man kommer i kontakt med hengivne, at man ændrer sine ønsker, ligesom Dhruva ønskede noget materielt. Men i løbet af processen, så ændrer han sine ønsker, og ender med at ønske kun Krishna. Så chancen er der, men det er ikke altid, det sker. Det er mange af dem, der kommer til kristenbevidsthed med ydre motiver, de bliver ikke renset. På en måde så... selvfølgelig er det aldrig, det er aldrig spildt, at man udfører hengivende tjeneste. Det er til ens evige gavn, om man vil. Om ikke er måske på de senere liv, vil man komme hertil, hvor man begynder at blive mere seriøs. Men hvis man virkelig vil opnå kristne nu, så kan man ikke køre på sådan en halv kraft på hengivende tjeneste, der er motiveret af andre ting. Jeg tænkte på det andre versen, der kommer, så det kommer, der skriver på det, så er det tilbage. Ja. Altså, ordentlig med
det ligger også helt opphørt. Helt til slutt så skriver Srila Prabhupada one should perform unmixed bhakti, altså regardless of inner motive. Ja. Altså, det er sådan en anden sted, at man skal, uanset hvad, skal man bare engagere sig i kristen bevidsthed i en tjeneste. Unmixed. Unmixed. Regardless of inner motive. Ja. Okay, det er en god formulering. Ikke? Og gør man det, så vil man også blive renset, hvis det er. Men igen, andre motiver er mere. Det er et problem, man skal have sine andre motiver fjernet. Altså, man skal renses for sine lave motiver. Jeg tror, jeg gav det først. Jeg tænker bare på, når man nu har den her mixed devotional service, man også har andre motiver, men i takt med, at man bare følger processen og chanter, prøver at følge, læser om Krishna, får en gradvis realisering og sådan noget, så bliver ønsket om at opnå Krishna, det bliver vel større og større. Ja. Så start med, at det virker sådan en smule kunstigt. Sådan, altså, bare man hele tiden fortsætter, så bliver ønsket stærkere og stærkere, og de andre ønsker forsvinder, men bare bliver ligeglad med de andre ønsker, selvom de er der. Men faren er, at man ikke, altså hvis man driver af et eller andet ydre, at man bare sådan, at man på en måde opgiver processen. Så det ja. Jamen jeg lagde først mærke til det efter, at jeg havde rejst i USA og Australien og hele Europa. Og jeg faktisk havde sådan et ønske om at se verden. Men jeg bad ikke om at til Krishna om at rejse. Det var bare lige pludselig, det var bare bagefter, så fandt jeg ud af, nu har jeg ikke det ønske mere. Så Krishna sidder jo i hjertet og ved, hvad vi ønsker. Så det er en anden ting, altså hvis han hjælper os, og han opfylder vores ønsker alligevel. Så selvom vi har, det er så også en enkel har den tro, at okay, jeg har de her materielle ønsker, og Krishna skal nok opfylde dem på en eller anden måde, eller fjerne dem, hvis at Apple ikke vil have, skal han opfylde, eller på en eller anden måde, så vil han også opfylde dem. Men ja, det kan sagtens være et ønske, hos mange har, det der med sådan lidt at rejse rundt og det her. Det er en, ifølge Manu Sanghita beskrivelse som, man har en form for tilknytning til nydelse. Og overdreven rejsetræk, det bliver nævnt som en af de ting, som man har en overdreven træk tilknytning til nydelse. Men det kunne bruges i Krishnas tjeneste. Ja, det kan det måske nok i forbindelse med Krishnas tjeneste, specielt hvis det er ens tjeneste at rejse rundt. Men det kan også være skadeligt for ens tjeneste. Det kan også blokere. Jamen det var det, jeg mente, at jeg bad ikke om. Nej. Så bruger Krishna at opfylde ønsket samtidig, og så bliver man også træt af det på et tidspunkt. Dejligt træt af det. Hele tiden at ligge og rejse rundt. Man bliver forfærdelig ensom af at rejse rundt. Man tror, altså, det er forskellige stadier. Nogle stadier, der er det meget lærerigt. Men samtidig kan man blive meget, meget ensom. Og tingene kan være meget overfladiske. Man kommer ikke rigtig ned i dybden i forhold til andre, og heller ikke rigtig i forhold til ens tjeneste. Man kommer ikke rigtig i dybden med ens tjeneste. Tjeneste, der bliver dybt, det er en tjeneste, man gør i mange år. 20, 30, 50 år. Så gør den i samme tjeneste i 50 år. Ikke? Prøv at forstå, hvor dybt man kommer ind, og hvor stor en forskel man kan flytte med at gøre den slags tjeneste. Man har det sådan, man flakker lidt her, lidt der, lidt der. Jamen det er godt alt sammen. Man kan ikke sige dårligt om det. Men det er stadig. Altså, der kan ikke virkelig dybt ned i hengiven tjeneste på en måde. Men det kommer an på, hvordan, hvis det er, at din tjeneste er det. Ja, så det er pointen, altså hvis man netop er, som jeg siger, ikke, deres tjeneste er at rejse rundt, ikke? Så kommer det også dybt i det. Så det handler jo om, hvad ens dharma er. Vi har alle sammen en dharma, og de afhænger så af hvilken varme og ashram vi befinder os i.
Så det er generelt ikke kvinders dharma at ligge flak rundt. Generelt. Jeg sagtens have ønsket om det, men det er ikke rigtig naturligt faktisk. Kvinders natur er at være på, eller dharma, hvor det bliver vist renset, det er at være på et sted. Faktisk en kvinde ved at stå for hjemmet og husholdningen og det videre. Man sige, i selskab med sin mand, man tjener i husholdningen for den samme gavn og fordel, som en brahmachari vil stå direkte under og tjene hovedet direkte. Men jeg var gift med mig, men jeg kunne det der. Det er ikke noget, jeg siger bare noget, jeg taler generelt, jeg taler ikke om nogen bestemt person inklusive dig, jeg taler bare sådan generelt. Det er bare, når vi snakker om det er sådan meget omkring det der med at komme til godhedskvalitet egentlig. Altså, at man ligesom, man situerer sig selv sådan, at man kan blive ved med at udføre et bestemt stykke arbejde. Og det er bare sådan, altså det der med at finde ens eget niveau i hengiven tjeneste, altså hvor man kan være for at være tilfreds, og hvor man ligesom kan gøre det, man kan. Ja, det altså, om du vil snakke om en balance, der man må finde. Ja. Men man skal også presse sig selv. Altså balancen er, hvor man ikke bliver bare tilfreds med at stagnere og tænke en helt gradvis proces jeg gør, hvad jeg kan og sådan noget. Og hvor man bare sådan falder hen sådan i malig komfortabel liv og uden at gøre nogle fremskridt. Men meget, meget langsomt fremskridt. Og det er sådan det er den ene far, man falder ud. Den anden far, det er den falder over det, der hedder prayasa. Man kan ødelægge hengiven tjeneste. Overbestræbelse, jeg ved ikke, det er dansk ord, men det er også sådan. Man prøver at gøre for meget mere, end man har kapacitet til at gøre. Så man skal finde balancen der imellem. Man skal presses. Man skal presse selv. Vi har større kapacitet, end vi tror. Vi kan godt tolerere mere forstyrrelse, end vi tror mange gange. Men hvor er balancen? Altså generelt, man er nødt til at lade sig lede også. Andre, man kan gøre ting. Nu ringer han igen. 200 kroner i donationskassen. Ja, nu må han sådan ringe til på løb. Og ja. Det snakker jeg. Så man skal finde balancen i samrådet med ældre. Det er det princip med åndelig mester, man tager råd, man altså instruere og følge andre. Okay, jeg tror, vi skal holde, skal vi? Jai. Shiva, Ja. Ja.